Jan Kingby, ja. Så er det tid, også for CO2, sæsonstart, yes. Mod oprykkerne fra Ringkøbing. Hvad jeg lige kan huske fra sidste sæson, det er et meget ungt hold, som det er også, har taget en del oprykninger inden for de sidste par år, mange, og de kender hinanden rigtig, rigtig godt. Ja. Det bliver vel svært at skulle knække sig ned af sådan en rigtig samtømmer to. Jamen det tænker jeg, men jeg synes, vi har masser af gode spillere til rådighed. Der kommer nogle år fra, vi har selv nogle dygtige spillere i B-truppen, så jeg er fuldt fortrøstningsfuld for weekendens opgør. Og nu er du selvfølgelig ikke sat hold endnu, men hvad har du forventninger, at det bliver for en spillestil, at de spillere, der så bliver udtaget, kan løbe? Jamen det er meget det, vi har kørt videre med i træningskampen. Vi vil gerne være frem og tænke. Vi vil gerne, hvis det er muligt, så køre fremad, uden at være naiv i det. Men være angrebsløsne og afslutningsvillige. Og når du går i seng søndag aften efter et lille glas rødvin og en spillet kamp, hvad vil du så tænke tilbage på for den kamp, hvis alt går godt? Jamen så vil jeg tænke tilbage på, at vi lykkes med de ting, vi har snakket om, både i opstarten og i oplægget på søndag. Og forhåbentlig har vi fået 3 point. Et forsigtigt bud på os selv. Jamen jeg tænker, at vi vinder 2-0. God kamp. Tak skal du have.